Og så push. Og bliv ved. Og skub. Ja, sådan der. Yes, yes. Kom så. Du kan godt. Kom nu. Jamen, det er groom test. Det er groom testen. Vi skal prøve at gøre det alene. Vil du prøve? Pis. Kan man ikke. Jamen, jeg skal nok gøre det igen. No shit. Ja. Det kan nemlig. Med et æble i låret. Ja, og så giver hun ikke op. Jamen, det er en øv, ikke? Det er en øv. Skal jeg vise dig teknikken? Ja.